Nå, jeg er i gang med at fortælle om det der forsøg med den svingende streng, ikke? Og det er jo for, i virkeligheden, der kan jeg slå to fluer med et smæk, fordi jeg kan også fortælle om stående bølger. Fordi de her bølger her, det ser ud som om, de står stille. Så derfor kalder man dem stående bølger. Jeg har den fjerde her, ikke? Nå, så hvad har jeg fortalt om indtil videre? Jamen, der har jeg bare sagt, at frekvensen af grundsvingningen, når man går op til den dobbelte frekvens, så ser man den første oversvingning, når man går med op til den tredobbelte frekvens, så ser man anden oversvingning og så videre. Og det er jo hvad I så det fortæller I jo bare. I kan fortælle det meget hurtigt. I behøver ikke at skrive alle de her ting. I kan bare tegne og fortælle. Ikke? Nå, hvis vi så kigger på, hvad det var, I skulle lave hernede i det her skema, I skulle udfylde, så kan I se, så skulle I også finde bølgelængden. Så hvis vi nu prøver at kigge på denne her. Hvor lang er den her bølge? Ja, selve strengen. Hvis vi nu highlight, altså selve snoren, hvad er længden af snoren? Den er så lang her, den er længden L. Og det har jo så nu, det har I jo noteret ned, ikke, hvor meget det nu var. Men altså, lad os kalde det for L. Hvor lang er bølgelængden her? Jo, men bølgelængden, hvis vi nu kigger på en bølge, snoren svinger jo sådan her, hvis jeg stoppede tiden, vil jo kun være der. Og så er jeg jo nødt til at gå ud for at komme en hel bølgelængde. Så er jeg nødt til at gå derud til den dobbelte længde. Så I kan se, bølgelængden lambda, det er lige med 2 gange L. Så hernede, hvis man har en eller anden snorlængde, der er L, så er bølgelængden her, den er 2 gange L. For grundsvingningen. Hvad er den så for første oversvingning? Jamen, lambda er der. Eller L er her. Men det er jo faktisk det samme som en bølgelængde. Så den er jo lige med lambda. Så der er lambda lige med L. Så her vil det være L. Og hvad er den her? Jamen altså her har vi L. Og hvor har vi en bølge? Vi starter der, og så går vi op. Og nu har vi nået en bølge. Og I kan se det her. Så det her det er L. Det her det er cirka 2/3 L. Så det kan man skrive her. 2L3 kan man skrive. Og hvis vi så bare lige tager den sidste her. Her har vi L. Det er længden af snoren. Hvor har vi en bølge? Ja, den går der. Så lambda. Og det er jo halvdelen af snorlængden. Så det må være lige med en halv L. Og et. En halv gang L. Så det er L halve eller en halv gang L. Og her havde jeg jo F1, altså grundsvingningen, og her havde jeg 2 gange F1. Eller ja, jeg havde cirka, hvis vi nu tager den teoretiske, så var det F1, og det her det er 2 gange F1, og det her det er 3 gange F1, og det her det er 4 gange F1. Og bølgehastigheden, fordi det er jo så det næste, jeg skal regne ud, der skal jeg jo tage det tal her. Jeg skal tage det tal her, og så skal jeg gange med bølgelængden. Hvorfor? Jo, fordi bølgehastigheden, det er jo frekvens gange bølgelængde. Og hvis vi nu bare gør det teoretisk først, hvad forventer vi? Jamen, vi kan jo prøve at se, at hvis jeg gør det her, den teoretiske, det er jo så F1 gange 2L, så det er 2F1 gange L. Her, der er det 2F1 gange L. Så der vil der skulle også være 2F1 gange L. Her der er det 3 gange 2L gange. Så der er det også. Så i virkeligheden forventer vi, at vi får den samme bølgehastighed over det hele her. Og det har I sikkert gjort, at I har taget frekvensen og ganget med bølgelængden. I har jo nogle tal her, ikke? Ganget sammen. Og så bør I få cirka det samme tal her. Jeg ved ikke, jeg fik sagt det lidt rodet det her, men jeg håber, at. Så det I gør, det er, at I tager det tal her, og hvis der nu, hvad hvis bølgelængden så var, hvad ved jeg, 1 meter her, så skal I sige 12 gange 1 meter, så det er jo 12 meter per sekund. Jeg aner ikke, hvor meget det er, vel? Hvis I så, her, der vil det så være en halv meter, ikke? Så det vil være 0,5 meter. Og det vil så være 26 gange 0,5, så der vil det være 13 meter per sekund, og så videre. Men det der tal bør altså være nogenlunde det samme. Så det er det, I skulle konstatere i det her forsøg, det er, at hvis man ganger hele forsøg 1,
For det første er, at frekvenserne de kører cirka som den dobbelte og den tredobbelte og den firedobbelte osv. Hvad hedder det? Resonansfrekvenserne kalder man det. Og for det andet, at bølgehastigheden den er nogenlunde konstant, uanset hvad frekvensen er. Når man har den samme snorlængde, og når man har det samme, når massen af løjet er det samme. Ikke? Så man har hverken ændret snorlængden eller massen, så får man den samme svingningshastighed, eller undskyld, bølgehastighed for de bølger, der løber på strengen. Okay, jeg håber ikke, jeg klumrede for meget rundt i det, og jeg håber, I forstår, hvad det er, jeg mener. Ellers så, altså i første omgang, fortæl om forsøget, og så fortæl, at der sker det der med frekvenserne, og hvis så ikke I kan sige det andet, så gå videre, så kan det være, at vi spørger ind, men så må I jo prøve at svare. Og hvis ikke I har de her data, så få det fra en af de andre grupper, ikke? Okay.